Det var godt. Ja, det er fordi, at det er det, man fik brænde. Nej, det er det. Altså, du lægger ned på... Hej, Bøsler. Hvor gammel du bliver? 8 år. Sådan. Det er da stor. Ja, men her er vi jo så til party hos Alfred. Og vi taler sammen sådan her, det er hans 3 unger, der er på besøg. Vi er gode hænder. Ja. Ja. Kan du huske, hvor mange der stadig kunne ligge på det kort? Ja. Men her kommer sådan en politik op i sin fødder. Man kører kun med den der kunstig intelligens. Men det er det program, der er en oplæsning.